Hej alle sammen og velkommen til en ny episode. Velkommen. Vi fortsætter sådan set bare. Hvor kan jeg godt forestille mig, at der er nogen af jer, der synes, det er lidt kedeligt. Men altså, yeah. Jeg glæder mig til, at vi skal mobbe. Mobbe. Altså ikke mobbe. Men du ved, mobbe. Nej, stå nu stille, jeg... Det vælter altid. Altid. Hold da kæft. De går ned, guys. Sådan kunne man også gøre det. Den lyser! Ej, hvor sødt. Den skal stå der. Mangler vi noget? De er spooky, dem her. For helvede, Santa. Det er et gun. Wow! Så, det var det. Så har vi fået clearet det rum. Dejligt. Det ser da meget rødligt ud nu, synes jeg. Så skal vi have en... Der var en pistol der. Den skal vi væk, for den må børnene ikke se. Ej, guys. Jeg glemte at sætte timer til igen. Det er forfærdeligt. Den er for stor, den her. Den er for stor. Jeg ved ikke, om 10 minutter det er for lidt. Altså selvfølgelig er det sådan lidt meget for jer, når I sidder og ser på det. Men når jeg sådan spiller, så føler jeg ikke rigtigt, at jeg kan nå at lave noget som helst på så lidt tid. Så det er lidt et problemområde, kan man sige. Nej. Wow. Fuck, han havde fået sådan en ting lige i brystet der. Nå, men altså, den kan jo ikke være der i... Sådan. Nej, han går helt amok. Gaven må godt være der. Den her. Den skal væk. Seriøst, de her stole, de fucking... hvor du irriterende. Op derpå. Så. Så var det lidt nemmere at putte dem i. Og så når vi har taget det her rum, så skal vi sådan set bare lige hernede i kælderen hurtigt, men hvor vi kan putte noget ting i. Fuck, han var en alkoholiker, ham julemanden der. Nej. Så. Shit.
Holy moly! Det går ned, guys. Tusind tak fordi I så med. Glem ikke at like, subscribe og del. Hvis I selvfølgelig har lyst til, det betyder så meget for mig. Tusind tak fordi I så med. Alle sammen. Ha' det godt. Ha' det super dejligt. Super duper.